og velkommen til en video her på kanalen. Min stemme er så lækker. Det er Hansens skyld. Jeg simpelthen er sjov. I dag der står vi på Hovedbanegården, og vi er på vej til Odense. Yes! I dag der kommer der simpelthen en vild vlog fra Odense. Og der er et twist. Kan du fortælle os det? Vi har begge to arrangeret en hemmelig ting for hinanden. Hemmelige ting, vi skal ud og prøve at opleve. I oplevelsen. Og vi glæder os sygt meget til, at det skal med os på den her rejse. Ja. Det er vores togkromme, og selvfølgelig har vi bestilt DSB 1 første klasse. Der er altså ingen andre end DSB 1, fordi jeg tror ikke, de har penge til det, så det har vi. Glæder du dig til, at vi er fremkommet? Ja. Nice. Politiet er altså på vej, og der er en eller anden passager. Vi håber ikke, det er os. Det er ikke os. Politiet er simpelthen på vej, og måske kommer vi på nyhederne. Det ved vi ikke. Men det har vi jo allerede, fordi det har vi været et par gange. Men... Vi står lige nu på Odense Hovedbanegård. Ja, og det var mega god togtur. Så ja, og vi skal lige til 7-Eleven, men først skal jeg afsløre min hemmelighed. Okay, kom. Min surprise, det er simpelthen, at vi skal på Jernbanemuseum. Yes! Hvad tænker du? Jeg tænker, jeg er fedt. Ja, det var mega sjovt. Ja, det bliver vildt fedt, og Jernbanemuseet ligger faktisk lige ude foran Hovedbanegården. Så vi skal ikke engang tage letbanen. Ja. Jeg har simpelthen valgt at tage sådan en big bite. Nå, okay, her er Jernbanemuseet, så vi skal finde en vej at komme ind. Jeg tror, det er der. Danmarks Jernbanemuseum. Var den godt? Vi har simpelthen valgt at tage. Fordi vi bor tæt på Carlsberg. Vi bor mega tæt på Carlsberg, så vi lægger lige vores ting herinde, og så har vi fået et lille kort over det hele. Og ja, der er mange sådan statuer, og der er mange detaljer. Så ja, det ser ud. Det ved jeg ikke, om jeg har lyst til. Jeg synes, den er sygt nice. Så er der sådan en kæmpe tog. Virkelig stort, så man kan sådan ægte se, hvordan tingene så ud engang. Ej, hvor er det fedt. Så kan man stille sin bagage der og kigge ud på dem, der står der. Det er vel. Det kan jeg godt lide det her. Nå. Så ja. Og det kupper der. Der er faktisk mange døde stole. Ja, der er sådan et sted her til dit storage. Ja, hvis nu du har en lang tur, så kan du så lægge dine ting på turen. Her er der altså sygt mange tog. Og så kan I bare gå og kigge på dem. Vi skal prøve at gå herop og se, hvad der sker. Så her er vores tegning. Vi kan se S+E derovre. Gæt, hun har lavet VM. Her er alle de gamle flotte tegninger, hun har tegnet. Nu vil vi snart prøve at løfte 24 kilo. Fuck, hun er sej sidst. Hun gjorde det der. Der er sådan en cykel her. I vil til cykle nu? Længe til jeg cykle. Jeg kan ikke nå den der. Man kan også kigge. Det her var så en bus. Green screen og real? It's real. Så kan man se togene, der kører. Det tanker lidt. Det her, det er jo så, ville jo så være et S-tog. Fordi så kan man da stå op og sidde ned herovre. Og så kan man se turen, ikke? Det er Valby. Og Langgade. Det er der, vi er fra. Det her var måske stillezone. Det ved vi jo ikke. Heroppe, der kan man Der sad manden. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er jo meget fint igen, sådan nogle ting heroppe. Hvad tror du, det her er så? Det bliver mere sådan, tror jeg, bare til lidt. Man tager penge. Lidt rigere. Som os. Og det er sikkert også til mennesker, der har den på penge igen. Så ikke bare et S-tog. Det er måske, hvis du skal langvejs. Ja.
Der er også en lille håndvask her, ja. Det er et lidt sjovt sted at have en håndvask. Nu går vi lige lidt ovenpå. Se, at det stadig er DSB, så når man bare ser, hvor gammel DSB er. Og så kan man simpelthen sidde her i toget. Så der man lige her. Ej. Her kan man lige se ud af vinduet. Man kan se mig, hvis det er. Og så er der askebær, ligner det måske. Ja, det finder vi sgu nok godt ud af. Det er et bord. Så alle får et bord. Det er jo godt at være inkluderende. Så det næste vogn, den ser lidt mere fancy ud, føler jeg. Ham her, arkæologen Peter Wund Rans. Og så er det hans papir, hvor han har hans kufferter og hans jakke og hans ting, hvor han laver Korter, alt muligt. Wow, det er pænt. Der er masser af udklædning. Der er sådan en brændeovn, så man ikke får det koldt. Køber de ikke kopæser, der køber de bare sådan nogle sæder. Vi sidder på et tog nu. Nice, nu er vi her. Hey, nu er vi simpelthen færdige med det her super gode museum. Jernbanemuseum, vi synes faktisk, det var meget bedre, end vi havde forventet. Meget. Og jeg vil give din tur ind nok sådan noget 8 og 10. Jeg synes, det var super spændende. Vi skal til Odense. Do it. Det er gratis, hvis du er under 18, så remember that. Og nu skal vi ud af shoppe i Rosengårdscenteret. Ja, og vi ses nok derude, ikke? Nu er vi i Rosengårdscenteret. Vi går bare lidt rundt og venter på, at vi finder en god butik at gå ind i. Okay, nu er vi normalt, og her er min kæreste. Vil du sige hej til kameraet? Hej. Det er rigtig mange gode produkter. Og ja, vi bare kigger lidt og sådan noget. Og hun kigger på hatte. Ja, og jeg fordi overvejer den her. hun kunne godt overrække. Jeg køber den, hvis den koster under 15 kroner. Ja, koster 75. 75, ej det er svære sager. Ja. Og hvad har du købt? Vil du lige vise os, hvad du har købt? Jeg har købt 2 t-shirts. Inde i H&M. Og hvad har du købt? Lad os lige se det. Jeg har ikke købt den. Nu har jeg ikke med. Nå. Nej, men jeg har returneret den, så. Nå, ja. Okay, nu tager vi ind og spiser lidt mad. Ja. Vi sætter os ind på Dalle Valle, tror vi, fordi at... Det er live, så vi har spist Dalle Valle. Ja. Okay, nu har vi spist, og vi kommer aldrig igen. Det var hate til folk, der laver mad, men sådan, det var det klammeste måde. Sådan, hver gang man tog en bid af noget nyt, så blev man bare skuffet. Ja. Det var så sådan, dårligt. Du tog en bid til i hovedet, men det bare blev bedre ved en ny bid, men det blev bare værre. Jo flere bid du tog. Det var så... Altså, det var så klamt. Altså, det var endda isen skuffet, og det siger ret meget. Det er så svært for at det bedste, der var, det var den pizza slice. Ja, det var pizza, og den var ikke engang specielt god. Overhovedet ikke. Det kan vi ikke smage. Okay, nu er vi færdige. Og jeg selv også, så nu vil vi, nu skal jeg fortælle om min. Nej, men det er nu er vi færdige med at spise og være i centret. Og shoppe og sådan noget. Ja, så nu skal jeg fortælle, hvad min overraskelse er. Og det er, at vi skal spille minigolf. Okay. Ja. Ja. Altså, jeg er ikke sådan sygt god til minigolf. Tak, Maja. Okay, men skal vi så ikke bare til at sætte her? Jo. Okay, så... Vi sidder nu på Hovedbanegården, fordi vi kunne desværre ikke ud og spille minigolf, fordi det var lukket. Det var virkelig sjovt. Ja. Så det var fordi, der var et eller andet... Vi ved ikke hvorfor, men der var altid lukket, så vi kunne desværre ikke komme ind og spille minigolf. Men nu er vi på vej tilbage til, hvor vi kom fra. Ja. Valby. Vores tog kommer om cirka 4-5 minutter. Ja. Så ja. Vi ses til i toget.
sammen. Vi er nu tilbage i Valby. Så vi tænkte lige, at vi ville afslutte videoen her. Ja, det har været en god trip til Odense. Det har været virkelig hyggeligt, og tak fordi I gad med os. Ja. Vi ses, og husk at like, subscribe og kommentere og vise alle dine venner den her video. Hej! Hvis du har venner, ved jeg ikke.